Hej og velkommen til AJ Challenge, og nu filmer vi med en computer. Ja, Og det vil vi nok gøre en del. Jeg har lige slukket radioen. ja, det er fordi at vi vil bare, hvad skal vi lave den her video? Vi skal snakke lidt om vores kanal. Ja, vi skal lave en kanal, som der hedder AJ. Det er AIJI. Men det er godt nok min kanal, men Måske laver vi hedder AJ til sammen, kan man godt sige. Ja. Og Albert og Janne. ja. Men det er min kanal. Ja. Og jeg har lavet din busse. Dem kan I ikke under. De videoer kan I ikke under finde. Så ja, og vi vil ikke kun spille, vi vil også lave alle mulige andre ting. Vi har ikke lagt en gamer-video endnu. Nej, jeg har lavet Ice Bucket Challenge med Albert, og jeg har lavet en video, der gameleg video med film. Så ja, så har jeg fået at vide lidt om vores kanal. Så hej hej.